Skal vi lige holde lidt om hinanden? Sådan. En, to, tre, fire, en, to. Amnak ay magiging utut at orikati na makan. Amnak ay sulihin utut at dugas at aktong nakan. Ingat si Amnak ay magiging utut at orikati na makan. Ja, mine forventninger til det her I år. Kvindernes rettigheder og kvindernes dag kan belyses på så forskellige måder. Så på den måde forventer jeg, at I alle sammen sådan giver den her andre kæmpe blik, aftryk af jeres eget person, af jeres eget. I er så forskellige. I har alle sammen noget at give. Så det tænker jeg er helt mega nice forventninger. Ja. Det her er os, men der kommer flere. Der kommer en bunke mere. Ja. Så vi får også en hel gruppe med kvindelige teknikere. Hvad tænker I? Sidste år havde vi en sang om det her menstruation og vold, partnervold. Ano maaporosa di panorsimana ako tangitso ayukumina sa tako magkasikurabuit ananamanu to ananaainga. Man fortæller en historie, når man tænker på melodien. First I was afraid, I was petrified. I'm thinking I could never live without you by my side. Tonerne, det er sådan lidt en historie. Nu skal jeg fortælle en historie. Og så kommer der, så kommer der det der, Så det skal være et eller andet sådan lidt fortællende. Ida, intro der man er lagt til captivating you. Ja. Mo i maggalati så lumi er lagt til lumi og reduktor lumi. Altså, jeg elsker, at jeg har den frihed til at klæde mig ud, som jeg vil. Ja. Som er bedst, som jeg. Ja. I bøsser, når jeg i går, jeg puttede makeup på, når jeg var nøgen i går, så snakkede vi lidt om nalaqassus. I minder der ret til når så er jo godt daglig. Der giver så am ret når jeg du giver meninger der med musik så jeg vil gerne dele det lidt at jeg også føler den der imposter syndrome. Giver netto der mamna hvad jeg forventer. I minder der resultater så kafallu kafaqatigillu der at jeg så lige så værd som så dermed er jo gunninger maninnis der det er virkelig personlige ting jeg kommer til at snakke om. Kan jeg om when you become a parent, when you become all of these things, du mister lidt din spark. Jeg bliver sikkert lidt emotional. Det er jo lidt. Ja. Og vi har kun mødt 2 gange, da Malouise Nalaratlev, that I'm getting my spark back. And then uennut isum raksvata. Aalisi vigittuinnermik naapittararluta. Så det betyder så meget for mig. Så jeg takker så meget, at jeg er en del af det her. Jeg synes, at
kvinders stemmer i det hele taget, både altså, på den ene og anden måde, det har optaget mig i mange, mange år efterhånden. Det, at man også kan samles med andre kreative, musikalske kvinder og skabe musik sammen på den måde, som vi gør i det her projekt. Altså det, som det her projekt skaber mulighed for at gøre. Det betyder ufattelig meget. For jeg synes, der er noget unikt, der opstår, når kvinder mødes og skaber sammen. Vi er meget følelsesvæsener, og det kan man selvfølgelig også være. Men der opstår noget helt unikt, når man som kvinde mødes med andre kvinder for at skabe sammen. Og det er det, som det her projekt skaber mulighed for at gøre. Så det er en af de ting, der gør, at det her projekt er vigtigt, og grunden til, at jeg også er glad for at være med i det. Ja. Исумақарсуарпоқ пеқатаанера писсагаанеқаара нуаннерунартеқаара уллутсинни арнат сули нақисиманеқарнери ерсариссуаарами таамаама пингаарутеқарсоривара аама уна проектеқ таавалу аама сооруналими уанга намминеқ инуттуут еринарсуортартутуут нипилерсуортартутуут еринниортутут наммина уанга инерисарниссаннут аама писсагангивара нуаннерунартиппара happy аама миукуа о арнаккут утеққиттариақин ила ихху о ихху аталаақта eftermod апуппат Apatasara Apagasara Sumila Apagasara Sumipa Oh heya Det har vi set i aften Ej, det var så godt Så handler det pludselig om Исумааққақаақ мисигаван атаатсимаарнерпа ассу синниутеқарта уаннут саарлу фокусера алламукалаартиллугу сулисарамаа туартарама таавал мисигингилангисаарл ангусассаасоо кися сунгиусараангат саарл эққиссисарлунга таана илуарсуарпо таавал ниппилерсернертас пиллуарнарпо ja, det at vi spiller kvinder sammen under kvindernes kamp, der er billigt. Ja, ingen sag. Den kun i byen, Kun i byen. der skal vi lave et vers til. Den skal laves færdig. Vi skal have lavet den her. Tekst til den her. Skylder der ikke noget mere helt fra bunden. Jeg er færdig med min. Og du er færdig med din. Så vi bare starte med... Amsal, sunge tingila daamat immin takutillunga. Ta så du bindersuar misigillunga. Peqataallunga kommer med forslag og så sunaf atorsinnaallunga. Eller så daamat misiginala. Dan ja, det er en øjenåbner. Gamada
Under projekt Arnak onnut projektleder fælu isumaqarsuarpoq pissutialugu soorlu nipilersornerusilarsuani sulisuulluni imatutakukkaiittarparput ilaanni ila imma nipilersortuniikkaanni erinarsortu Arnak taasinneri angutit ila taamatut soorlu taamaattariaqanginnami taamaammat aamma soorlu isumaqarsuarpo so siuarsaaqataasutut tapersersuisutut misiginarsuataarami tao assoruissua ummatiminni tunniussassaqartut takullugit malugalugit taanna assorsua isumaqarsuarpo ngaallani aamma Nipangerit uagut arnaasut ammanaqarpu aku takiraa ilaanilu persilersara ukiortarrayullunin nalorninarluni ingertassa ataatimorlu taauarnaa qimaneri sumut atarpugut tappillutaa kattullutaa nalorningaarnataa sumuringerlalerlutaa massilluti taakutigu sapiaqannivilluti lilliusuti takullutaa massillutaa siumukaarniarpumut aallarpumut apporleqaarniarnataa killissagu qaanerlumi aperpuserneqarataa inuuliarpumut oqaatsinguttasaasigi einipanerti uagularnersugut aammanaleqarpumut qimanari kisimingilipputi ilaajivatsigi Iawa una projekto ilukkuattu attorpaqanneruunnaami siissutsikkuit attortinnarivara pissitigalula ilaanik misigisaqami iliuarnat isigivallarneeraanga kisia ilaaqquneqaramas imma ingerlana angerpunga arnat soorpineqarlun ilaanuannertarnam assu ingam transiilinik kisia arnaqatikka suleqatigaligi asalutornarpo misiginikuunginnakkaama ilaa Imattisi usuasi eqerseraarlugin taanu oqarsiatortussaasiamma assu tamaat oqqaanis anillatsillu tama taula immaga Sorkis aiwa aalitillugu Når du tester eller så presser du bare din mave, du bruger din mave meget. Eller Det her projekt, det er et hjerteprojekt for mig. Det er en idé, jeg kom på for en del år siden. Og sidste år, der blev den til en virkelighed. Og dengang, der havde vi ikke sådan helt ressourcerne til at gøre præcis som vi ville, men vi gjorde det ud af det, som vi kunne. Og der kunne folk se ligesom sidste år, hvad det betød. Så i år, der har vi fået de ressourcer og de penge, vi faktisk har søgt, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det betyder så, at vi kan gøre alle de ting, som vi rigtig gerne vil. Og det her projekt, det er
i udvikling hele tiden, så hvert år vil der ske nye ting. Og det skulle gerne være sådan, det er i hvert fald min drøm, og det er det, som det her projekt det betyder for mig. Det er at nå ud til de piger og de kvinder, som har brug for at blive forstået, og har brug for en hånd, eller har brug for kærlighed og varme til at ture og stå op for sig selv. Fordi det her, det er kvindernes rettigheder. Det er de ting, som rigtig, rigtig mange kvinder stadigvæk den dag i dag kæmper med. Og det er det, som musik kan hjælpe med, både til at hele, men også til at, sådan ligesom at få sagt nogle ting. Så det betyder rigtig meget for mig, og jeg kan se, at det, altså, de kvinder, som jeg arbejder med, det også betyder noget for dem. Skal vi ikke bare lige starte med at sige hej til Esther? Hej Esther. Esther no ela resuvo, kopila resuvo, så langt som jeg kan med benet over. Der var aperenikoa sionna showaqarluta. Eqqamaakku amigaatigi naqalaartoq optrædertussat арлаатигут имааттулаарниссаа таа укиорманнеэққаамаллугу таамааммат эста тассами налунгисарапитсаанерпаа сианерфиара эста Det er helt ære, at jeg fik lov med det her job. Jeg er så glad for det. Det er så sejt. Ja. Gitaren er så grammelø. Nå ja, very. Der måtte du guitar, du sagde. Nå ja. Vi skal alle sammen spille guitar. Jeg kan gå all in med det hele. Altså om det er super, neutralt, man kan gøre det så flot og simpelt, og så man ikke er så skinnende for spotlights og så videre. Og jeg kender Garuak-scenen rimelig godt efterhånden med hensyn til makeup, så det er jo passer rigtig godt. Og så avantgarde, man kan jo gå all in, og man ser stadig stille og ud, fordi ja, det kender jeg også. Ja. Ja, ikke så. Ej, hvor fint! Yay! Can I headbang? Det er fordi, vi skal til det der Amnak-show. Og vores tema er rød. Der er altså... Ja. We're gonna find the right sizes.
keep these babies in place. Kom igen. God weekend. Helt sikkert. Er der nogen, der er ikke nogen, der har akustisk med? Jeg har. Hvor nyser vi? Har du en akustisk derhjemme, Sasha? Har du en akustisk guitar derhjemme? Jeg har en ekstra. Du har en ekstra. Du har 2 akustiske guitarer. Og du har 2, så har vi 4. Aqavilullattaasaqatta. Saalli. Qalumma aqiveriarlitit. Aqiveriarlitit. Yaus tallimaananngorpu ullummarlunngorlu. Sabati pamuul tallimaananngorpu. Haatneruyuk taanaqaliini asaapu. Kapissanganarsiartuaarsikko. Rianginarsiartua. Suli pissangaaneq takkutingilaq piareersangaarattai amma. Nipilerisorput. Kisia piareersangaaраtta suli uannut takkutingila pissangana. Kisia qanilliartorpo amma sukkaanna sungiusaqattaarpagut. Yeah. Sure. Nuanni saqaagu kisian. Måske skal man bare slippe der, hva'? Hvis I lader sig. Hej. Ej, hvor hyggeligt. Jo, tak. Hej. Velkommen. Jo, tak. Hvor er det dejligt. Hej. Jo, tak. Det er dejligt at være tilbage. Hej, det er godt. Dejligt. Jo, tak. Ja, vi mødes nu. Ja. Er alle her? Lad os tage et fællesbillede. Kan det ikke være derude med godt lys? Vi kan også gøre det derude med godt lys. Yes. Ullumikgut marlungorna. Marlungorna. Pingasungarsapa. Pingasungarum. Simangarum. Tallimangarum. Ullutallimaanningorput. Massakkut inuit arfinillit. Arnat arfinillit tikinnikuuppunuummut. Tassaimaappoq. Peqataasusat tamakkerlutik ataatimuularnikuupput. Taalliorerlutik. Qanorpilersaarusiorerlutik massakkut. Teknikarigut tikinnikuupput arnat amma. Strong technique. Like that. Taavalu erinarsortarpikkoruttorsua armarissorpik amtaan tikinnikuuvoo. Taavalu ullumikkut amma naggataam tikittoorluta ihan haita trummertartor. Taamassikkut soortamarmiulluti sungiusaqatigiilersinnaangorput. Taa tas imaat qano pilersaarusiorneq pilersittineq tamakkiisuma ingerlasinnaangorluni. Taava qamungaarnuunnikuuvugut hans inersua hans lyyngemut.
Tusarnaartitsuffiссaq isarterfigereerlugu piareersarlugu aallarteriga tallugu qano taanartaa torrassuarpoq. Ja.